Vi står her så i dag, og vi står her ved din udstilling. Hvad er det helt præcis, den går ud på? Jeg har en vandreudstilling, der hedder Hver sko, og den består af 37 forskellige højhælede sko, som er dekoreret og manipuleret med. Det vil sige, at det er helt almindelige højhælede sko, jeg får på loppemarkeder og i genbrugsbutikker og alle mulige andre steder af folk, jeg kender. Og så dekorerer jeg dem. Det vil sige, at jeg starter med, at de får en titel for det virkelige skoliv. Det vil sige, at det kan være en sutsko, der er sutter på, ikke? Og det kan være en sivsko, der er sivsko, eller der er siv på, og det kan være snøresko, der er snøre på. Altså alle mulige titler, vi kender, som rigtige sko har, de titler der. Og så arbejder jeg ud fra det. Så finder jeg materialer, skrot og ting og sager, man kender. Altså det kan være kendte materialer. For eksempel, jeg har en, der hedder Danisco, der er sukkerknaller på. Så det vil sige, at jeg bruger kendte materialer, men i ukendte konstellationer. Så egentlig kender man alle materialerne, men det er bare uvant at se dem på en højhældet sko, for eksempel. Ikke? Er det første gang, du udstiller her i Gjethuset? Nej, det vil jeg. Jo, i Gjethuset er det, men det er 17. gang, at mine sko er udstillet, så det er ikke en udstilling, jeg har lavet præcis til det her kulturarrangement. Jeg startede for 8 år siden med at lave skoene, så de har været udstillet 17 gange faktisk i virkeligheden, ikke? Altså rundt i Danmark. Og det har været på museer, og det har været på gallerier og biblioteker og kunstforeninger og modemessen i Bella Center. Så det er mange forskellige steder, de har været udstillet. Hvordan fik du så ideen til at komme i gang med den her udstilling af skoene? Altså den allerførste sko, jeg lavede, det var en nålepude. Det er fordi, jeg er jo tekstillærer, og så har jeg brug for nåle og knappenåle og et sted at sætte den. Så derfor den allerførste, jeg lavede, det var en sko, jeg havde fået, en sort højhældet sko. Og så lavede jeg en nålepude ud af den, satte noget uld og noget stof ind i midten, og så brugte jeg den som nålepude. Og efter det, så synes jeg bare på en eller anden måde, at selve den form, som en højhældet sko har, er meget spændende som udgangspunkt. Og så gik jeg videre, og så den første udstilling, jeg havde, det var inde i København på Gothersgade, i sådan en genbrugsbutik, hvor de har sådan noget redesign genbrugstøj. Og så fik jeg så et udstillingsvindue der. Og så var der sådan flere, der kom og forærede mig nogle sko, og så ud fra det, så blev jeg bare ved. Og så faktisk hver eneste gang, at jeg har udstilling med skoene, så kommer der nogen og kommer med en idé til en ny titel. Nå ja, det er der også noget, der hedder, ikke? Altså, og så går jeg videre med det, ikke? Altså, så hele tiden kommer der faktisk nye sko til. Jeg tror, i begyndelsen havde jeg måske 10-15 stykker, da jeg startede med at lave udstilling der for 8 år siden, ikke? Altså, og nu er der så 37, ikke? Så jeg fortsætter hele tiden, ikke? Hvad betyder din udstilling for dig her i dag? Nå, men jeg synes jo, det er meget spændende at være her i Gjethuset i det her projekt, der er lavet, det her Kulturkraft. Og det er første gang, at jeg er med i det her projekt. Altså jeg er faktisk med, også i kraft af, at jeg er tekstillærer nede på Produktionsskolen her i Frederiksværk, hvor vi har flyttet hele vores tekstilværksted herop og sidder og laver drømmefanger og broderer på en kollektiv du. Så for mig er det sådan, altså både at jeg har min egen udstilling, det er så mit eget private, ikke? Og så er jeg egentlig også på arbejde heroppe, ikke? Hvor jeg har alle mine piger fra værkstedet med heroppe, hvor vi sidder og arbejder og lærer andre børn og voksne at lave drømmefanger og brodere for eksempel, ikke? Laver du sko til dig selv, eller er det kun udelukkende til udstillingen her og kreative idéer? Altså, man kan ikke gå med dem. Altså, det er kun udstillingsobjekter. Det er ikke noget, man kan bruge på nogen måde, vel? Så det er kun til udstilling. Men altså, som sagt, vil jeg jo blive ved med at udstille alle mulige steder. Det fortsætter jeg med. Og ofte kan man sige, når de så lige har været udstillet et eller andet sted i byen, så kommer der altid nogen, så tager de et visitkort, ikke? Og så ringer de og siger, med at komme op og udstille her, ikke? Altså, så det vil jeg blive ved med. Det tror jeg aldrig, jeg stopper med. Det, medmindre jeg snart ikke kan have flere kasser derhjemme, ikke? Altså, så er det. Så det vil sige, at du kunne ikke finde på at lave en sko til dig selv sådan med et kreativt udgangspunkt, for eksempel som det her? Jo, altså jeg vil sige, at jeg har lavet et par, hvor jeg har klippet nogle sider ud af Kraks vejviser. Den bruger man jo ikke så meget mere. Nu er det på nettet, man finder vejen, ikke? Så der har jeg faktisk lavet, hvor jeg har lavet sådan noget decoupage, hvor man limer altså papiret på, og så lakerer dem bagefter. Men det holder ikke så godt. Altså når man så går med dem, så knækker det der lim. Men altså jeg har sådan et par Kraks. Crack hedder de så, ikke? Altså de sko der, ikke? Så jeg har et enkelt par, ikke? Men det er ikke, altså det holder ikke specielt godt, så det er ikke det allerbedste at begive sig ud i. For mig er det mere, altså processen, det er spændende at lave dem, ikke? Altså, og det er altid sjovt at sidde, ikke? Altså normalt så broderer jeg jo, fordi jeg er tekstillærer, men det her, det er så ligesom nogle andre materialer, jeg bruger. Altså man kan sige, arbejdsgangen er anderledes, fordi her så er det noget med større armbevægelser, ikke? Altså noget med, for eksempel den der mokkasin, jeg har, der har jeg en mokkakop som hæl. Og den var jeg så nede at købe i en genbrugsbutik, den der mokkakop, og de der flinke damer, de pakkede den jo forsigtigt ind i silkepapir,
da jeg så kom hjem, så måtte jeg jo nødt til at knalde den, altså slå den i stykker, fordi jeg skulle bruge den som skårene til hælen der. Ikke? Så man kan sige, det er nogle andre arbejdsmetoder, jeg bruger, end når jeg sidder og broderer. Altså brodere, det er sådan mere meditativt, ikke? Og det her, det er sådan mere udadvendt, mere sådan ekspressivt, vil jeg sige, ikke? Så på den måde, så er det sådan alt efter, hvad for temperament og hvad humør jeg lige er i til, hvad jeg har mest lyst til. Cykelsko, badmintonsko, tennissko, kinasko, gummisko, disko, hestesko, sutsko, sikkerhedssko, filtsko, kludesko, træsko, askepotskod, margreteskoen, skolelærerindens nålepude, reissue, genudgivelse, værsgo, et stykke skiveskåret serveret, fruesko, dogmesko, håndholdt, militærsko, larvefødder, snabelagsko, laksko, snøresko, danisko, golfsko, knapsko, brudesko, sivsko, flamingosko, balletsko, snesko, badesko, mokkasin, skohorn, eventyrsko, skotte, lotussko, liljefod, Skoda.